Bomuld, det har været anvendt og elsket i mange, mange år. Man kan blandt andet læse, at den persiske konge i cirka år 500 f.Kr., han holdt en fest for at vise sit imperies pragt frem. Og sammen med alle de her prægtigheder, som var marmor, guld og sølv og god vin osv., så bliver der også nævnt fin bomuld. Så bomuld af god kvalitet, det har været værdsat i årtusinder. I dag der laves der bomuld af forskellig kvalitet, og det er en rigtig stor industri. Men kender vi egentlig til konsekvenserne af den måde, man i dag dyrker 95% af al bomuld? Som nævnt i sidste video, så bliver 16% af al insektgift i verden brugt på konventionelle bomuldsmarker. Det er altså meget. Det er rigtig meget endda. Og det gør bomuldsproduktionen til den største enestående forbruger af sprøjtegifte. Og for hvert år, der skal bomuldsbonden bruge lidt flere kemikalier. Fordi jorden den bliver mere og mere tør og udpint, når den sprøjtes, og så får den sværere ved at optage vand, som den jo har brug for. Når der så kommer heftig regn, jamen så skyller vandet af den her tørre jord og ud i nærmeste vandløb, og kemikalierne, de følger med. Vi ved også, at tør jord det binder mindre CO2, og det er jo ikke så godt. Konventionel bomuldsdyrkning kræver utrolig meget vanding. Cirka 10-20.000 liter vand per kilo bomuld. Den tager vi altså lige igen. 10-20.000 liter vand per kilo bomuld. Et andet problem er, at bomuldsplukkerne de dagligt udsættes for de her farlige kemikalier i forbindelse med deres arbejde. Biodiversiteten eksisterer ikke. Det meste af den konventionelle bomuld, den er også gensplejset for at gøre den mere resistent over for insekter. Men gensplejsede bomuldsfrø, de er kun 1-årige. Og det er altså en ekstra omkost hver eneste år for bonden, ud over den her større mængde kemikalier, han også skal bruge. Det her det har været medvirkende til en stor selvmordsrate blandt bomuldsbønder, som faktisk ofte kommer i bundløs gæld. Det her det var bare nogle få nævnte af de her høje omkostninger, der er ved at dyrke bomuld konventionelt. At dyrke bomuld økologisk, det fjerner faktisk alle de her problemer. På alle måder synes vi, at den økologiske version, den giver rigtig god mening. Også selvom det koster mere. Vi håber nu, at I bedre kan forstå, hvorfor vi i Lauri udelukkende bruger økologisk bomuld i vores bomuldsvarer. Det her, det var rigtig mange informationer, det ved jeg godt, og alt det kan I jo ikke stå og fortælle til kunderne, vel? Men det er en ret god baggrundsviden at have, synes jeg ikke det? Husk i hvert fald at fortælle kunderne, at Lauri bruger kun økologisk bomuld, som stadig udgør under 5% af al bomuld. Det er en vigtig information. Fortæl også meget gerne, at 16% af al insektgift i hele verden bliver brugt på ikke-økologiske bomuldsmarker, og at det her det har store miljømæssige og menneskelige konsekvenser. Så til allersidst, når man producerer, når man sælger, når man køber økologisk bomuld, så er man altså med til at gøre en forskel. Tak fordi I lyttede med.